så hold mig lige ud af poolen. Lige et øjeblik. Det er ikke en pool. Jeg anede ikke, at naturen kunne være så mægtig. Åh, det er virkelig spændende, ikke sandt? Den svovlduft består af syre og opløste mikroorganismer. Wow, det er fantastisk at være så tæt på naturen. Synd, at Ben misser det. Man kan også komme for tæt på naturen. Det her mudder lægger en stor dæmper på min sejhed. Ben! Det var det fedeste nogen. Woohoo! Naturen, hva'? Temmelig sjov. Dyrker det. Sig mig, vil du også dyrke vasketøj en uge? Hvad lavede du egentlig? Hvor skal jeg overhovedet begynde? Jeg drønede gennem mystiske underjordiske huler, undvæg stalagmitter og stalaktitter. Pludselig flagermus, og så nogle kogende kilder og funklende faklenraketter. Og kabum! Og nu er jeg her. Dit faklenpjat fik gejseren til at bryde ud. Du skal holde op med at lave rod i naturen. Det er bedre at observere og beundre den for, hvad den er. Vent lige lidt. Jeg modtager nogle kraftige signaler. Wow, wow! Modtaget! Tørvetriller-alarm! Jeg siger bare, at du skal passe på. Parken hviler på en kæmpe vulkan. Bliver du ved med at pille ved naturen, så går det galt. Psst, der sker jo ikke noget, bare fordi jeg hygger mig.